den skal følge jer i skoletasken, mens I går i skole. For I skal lære på nye måder. Jeg håber, I bliver rigtig glade for den. Med iPad'en vil I få adgang til hele verden og kunne lære en masse om andre mennesker. Med jeres nye iPad bliver skolen et sted, hvor I skal undersøge ting og være nysgerrige. Men selvom iPad'en er spændende, så vil I stadig skulle lære ting, hvor I ikke bruger iPad. Det er stadig vigtigt, at I dyrker idræt og at I har en sund krop. Det er stadig vigtigt at arbejde med maling, træ, papir og blyant. Med iPad'en skal I sammen med jeres lærere og sammen med jeres pædagoger lave en spændende skole. I skal arbejde med billeder, med film og med lyd sammen med jeres kammerater. I skal selvfølgelig også bruge energi på at blive bedre til at læse og til matematik. For det er stadigvæk meget vigtigt. Og her vil iPad'en også være et godt værktøj for jer. Jeg håber, I vil tage rigtig godt imod jeres nye iPad og passe på den. Den bliver rigtig vigtig for jer i fremtiden. Rigtig god fornøjelse.